Velkommen til dag 4 af renoveringen af vores nye kontor og lager. Jeg har en lille opgave i dag, og det er altså, at jeg skal have ryddet alt det her lort ud i containeren. Og så når de andre engang kommer, så går vi videre med at rykke det loft dernede ned. Og så er vi sådan set færdige med at rykke ned herude. Jeg vil lige hurtigt starte med at sætte mig ind lige og redigere lidt af de andre videoer, jeg nu har lagt ud. Dem har jeg selvfølgelig ikke redigeret færdige nu. Men det vil jeg altså gøre. Og så vil jeg lige stille begynde at rydde alt det her pis ud og lige skære det i nogle stykker, så det kan komme i containeren. Måske lige begynde at brække gulvet op her. Og så håber jeg fandme, at vi får husket at få en lader med til den her lille gaffeltruk, fordi for vi har altså ikke nogen lader lige nu til den. Vi har en, men den er ikke herude. Det er altså lidt øve, når den er fuldstændig død for strøm. Den her, den bliver altså fed. Den skal vi lige have farvet den sort, lige malet den lidt, og så skal vi have nogle et eller andet sjovt skilte bagpå. Det var sjovt. Mig og en anden, der har det herude, vi stod og snakkede om sådan for sjov, og så skrive C63 SAMG eller et eller andet bagpå. Og så går vi ind til naboen derovre og så lige siger hej, du ved, og snakker med dem, og de har også en gaffeltruk. Så står der fucking S63 AMG bag på deres. Hvad fuck er chancen for, vi lige har stået og snakket om det på vores gaffeltruk? Og så går vi ind ved siden af, så har naboen allerede det til at stå på deres gaffeltruk bagpå. Chancen for det. Men jeg vil skulle sætte mig ned og redigere en lille smule. Og så bagefter begynde at rydde op. Jeg fik redigeret en lille smule, jeg fik noget æde, så vil jeg så begynde, og så skære alt det her i stykker, og så smide det ud i containeren derude foran, bagefter, og så venter jeg egentlig bare på, at de andre de kommer, så vi kan begynde at rive det her loft ned. Måske lige også, jeg kan rive noget af det gulv heroppe, hvis det er. Og så er vi sådan set egentlig ved at være der herude med lageret, så mangler vi jo egentlig bare lige, og så går det pænt igen, og så skal vi egentlig bare til at gå løs inde på kontoret. Der skal altså ske noget mere, end der skal herude. Så, men det er godt, vi er et par uger foran deadline, så det er faktisk fint. Men jeg vil begynde lige så stille og få smidt alt det her lort ud. Jeg er lige hoppet smut ud tilbage på det nye kontor og lager. Der er altså lørdag i dag, fleste de er fri, men altså vi skal jo stadigvæk arbejde. Ting de holder ikke lukket, bare fordi der er weekend. Jeg filmede sgu et klip i går, som jeg åbenbart ikke fik gemt. Men du kan så se bag mig, der er det loft her, og det gulv her er altså væk. Og væggen. Det hele er sgu væk. Så jeg tænkte så lige at prøve at hoppe op og vise jer, hvor meget mere lagerplads vi faktisk har fået. Det her, det er alt det ekstra plads. Vi havde det selvfølgelig også før. Det var ikke fordi, vi ikke havde pladsen, men det var jo totalt bare dækket til af loft hele vejen rundt. Der var så heroppe, der var så gulv hele vejen ud. Det er sgu ingen grund til at have. Så vi fik jo fjernet hele det loft her i går. Gulvet og den væg, der stod her i går. Ud med det, man kan se, jeg har hygget mig der med den der gaffeltruk. Men der er altså noget mere plads. Det betyder altså noget af det her. Det kan blive rykket lidt over. Vi har nogle idéer til, hvad vi skal have sat nogle ting, men vi ved ikke helt endnu præcis, hvordan det skal være. Så jeg glæder mig fandme til, at vi bliver færdige med det her. Men jeg vil altså lige hoppe ind og så lige lave et nyt opslag på vores virksomheds Instagram. Det jeg altså typisk gør, det er, at jeg vælger det første billede til at være sådan end result af, hvad vi har udlejet. Og så efter det, alle billederne efter, det er jo så processen, vi nu har været igennem til at komme dertil. Det kan jo så bare være opsætningen af teltet og opsætningen af det hele sådan set. Så skriver jeg selvfølgelig også en caption dertil. Og der kan vi jo skrive noget ala, der var gang i den i Gørløse. Oh. Der var gang i den i Gørløse i den. Ah, det er sgu for mange i'er. Ja. Det bliver lige nyt. Der var gang i den i. Vi kan skrive, der var gang i fadelsanlægget i Gørløse. Sådan der. Håber, I havde en fantastisk. Vi håber. Lad os skrive det i stedet for. Vi håber, I havde en fantastisk firmafest. Ikke fordi det behøver at stå noget vildt der. Det er jo egentlig bare, hvad billederne de omhandler, og så plejer jeg altså lige at lave sådan en lille kontakt også for booking, og så lige sådan en finger ned. Og så skriver jeg så nedenunder mit telefonnummer. Bum, bum, og nedenunder det, så skriver jeg også bare min mail til virksomheden. Ikke min private mail. Det er min udlejning.dk. Bum. Og så vælger jeg tit også lige byen, vi nu har været i, bare sådan at, hvis nu der er en, der søger på den by og et eller andet, så kan man på en eller anden måde finde frem til det på Instagram. Det post, det bliver selvfølgelig også lagt ud på Facebook. De er jo koblet op med hinanden, så det ryger selvfølgelig også ud på Facebook. Den eneste forskel, jeg faktisk egentlig laver på Facebook, det er, at jeg lige går ind og redigerer, og så sætter jeg vores hjemmeside ned i bunden. Men jeg tænkte lige, at jeg kunne give jer tre gode tips til opstarten af en ny virksomhed, som egentlig hjalp mig i starten og lige fik mig en lille smule i gang. Det første tip, det er altså at lade være med at bruge for mange penge på din virksomhed.
til start med. Jeg ved godt, jeg har sagt det før i de andre videoer, men det skal nok ikke alle, der har hørt det. Men lad være med at bruge for mange penge på starten af din virksomhed. Du behøver ikke en eller anden fucking fancy hjemmeside, du behøver ikke købe patentet på dit navn, og du behøver ikke hyre en eller anden bogholder, en revisor, du behøver ikke hyre advokat, du behøver ikke gøre lige her mærkelige, ligegyldige ting, og start med at se, om du kan finde ud af at tjene penge, før du begynder på alt det der mærkelige fis. Hjemmesiden, den kan du lave selv. Det tager 2 timer at lave din egen lille fine hjemmeside. Måske 3, hvis du ikke helt er så god til computer. Og logo, det kan du altså også selv lave, og det behøver altså ikke være noget fancy. Tit så kommer man til at sidde der i flere timer, og ej, det er ikke sådan, det skal være, vi ændrer det lige lidt, og ej, men så kan jeg ikke lide det, og lav det nu bare. Det er fuldstændig ligegyldigt. 99% af tiden, så kommer du nok til at ændre det på et tidspunkt alligevel, og folk de er egentlig pisse ligeglade. Det er kun dig selv, der går så meget op i logoet. Folk, de er fløjtende ligeglade. Du kan se Nike. Det er vildt bare. Det behøver ikke være noget vildt. Så spar dig selv for de penge, i stedet for bare at kaste en masse i det. Så gør det hele så meget du kan, og lad være med at købe alt muligt unødigt, ligegyldigt fis. Du behøver ikke et eller andet stort lager til at starte med. Du behøver ikke lege noget som helst. Du kan bruge det, du har derhjemme. Du skal ikke have et eller andet fancy kamera. Du skal ikke have nogle fancy ting. Du skal bare i gang med at se, om du overhovedet kan tjene nogle penge. Det er step 1. Tjene penge. Tip nummer 2. Lad være med at lytte på, hvad folk de siger. Der er mange haters derude, og der er mange folk, der faktisk går imod dig, selvom du måske tror, at det er rigtig tætte mennesker, og det kan være din far, det kan være din mor, det kan være bror, søster, din allerbedste kammerat, der går imod dig. Der er mange, der ikke tør at tage springet til at blive selvstændig, og det er altså ikke det vildeste igen. Selvfølgelig kan det være skræmmende at tænke, åh nej, du ved, nu skal jeg selv stå for det hele, og man er blevet bygget og opdraget til, at du bare er ansat. Så er det altså svært lige pludselig, at jeg skal ændre hele sit mindset, og alt, man nogensinde er blevet lært, det skal man faktisk egentlig glemme, og så lære helt nyt. Men lad være med at lytte på, hvad folk de siger. Hold lige. Og blive ved, og blive ved. Du kommer til at fejle, så lad være med at give op, bare fordi du fejler. Men hold ved, selvom folk de siger til dig, at du skal lade være, og det er dumt. Jeg har fået at vide hele mit liv, at for det første, så var jeg ikke klog nok, og jeg var ikke god nok, og jeg var fucking dum, og det har jeg fået at vide, at jeg ved ikke mange lærere i folkeskolen, og jeg vil aldrig blive til en skid, og det er en eller anden fis. Der automatisk, så er det det, jeg tænker, der er et eller andet galt med mig, jeg kan ikke blive til noget, og jeg vokser op og tænker, ved du hvad, jeg har altid gerne vil være selvstændig, så nu prøver vi altså bare 110%. Hvad er det værste, der kan ske i sidste ende? Det er ikke fordi, jeg dør. Så jeg sagde jo faktisk egentlig alt op, jeg havde. Jeg havde et fint job, jeg tjente helt fine penge, solgte bilen, solgte lejligheden, gik af med alt. Alt kom helt ned på bunden og skrabede, for så at bygge mig selv op igen på den selvstændige side. Ikke fordi jeg har noget vildt endnu, men som sagt, så begynder tingene at gå opad. Så lad være med at lytte på, hvad haters og hvad andre folk de siger, uanset hvor tætte de er. Så bare luk ørerne, og så gør dine ting. Tip 3. God kundeservice. Du er altså nødt til at være ekstra sød ved dine kunder. Du skal også passe på med ikke at være for sød, fordi så udnytter folk dig bare. Et eksempel på, at du kan være for sød, det er en kunde, der ikke har lyst til at betale prisen for dit produkt, så du går ned i pris for at få dem til at købe. Fordi du selvfølgelig gerne vil have folk, de køber, og du er også desperat efter folk, de køber, så lad mig bare gå ned i pris, så skal du nok købe det. Nej, så udnytter de dig, og det kommer de til at blive ved med at gøre. Du er bossen, det er dig, der bestemmer. Hvis der ikke er en, der vil købe dit produkt for 1000 kroner, og de kommer ikke i 500, ved du hvad, fint, så kan de finde en anden. Selvfølgelig skal man være sød, og man skal være flink, og man skal være ordentlig. For eksempel med den kunde, jeg havde med udlejningen, hvor tillid altså var beskidt, og jeg gav ham 500 kroner i rabat, sagde det flat ud og sagde, ved du hvad, du får 500 kroner i rabat. Det er jeg ked af. Det er god kundeservice. Han har ikke spurgt om de 500 kroner i rabat. Han har ikke nævnt noget som helst med, at tillid er beskidt. Jeg lagde mig flat ned og sagde det selv, for at de også skal have en god oplevelse. Men hvis han kommer og siger, ved du hvad, jeg vil altså ikke give 7.000 for det her. Jeg vil kun give 5.000. Jamen ved du hvad, det er også okay. Så kan du bare finde en anden. Jeg ved, hvad min pris den er. Og det er sådan, den er. Et lille eksempel på en, der prøvede at udnytte mig. Han skriver rimelig akut, hey, kan jeg låne det her telt? Han skriver rimelig akut, hey, kan jeg låne det her telt? Hvad var det, næste uge eller sådan noget? Så skriver, ja, det kan du faktisk egentlig godt. Okay, jamen hvad koster det? Det koster 4500. Det var alt for dyrt, og det gad han ikke give, og det ene andet. Så, jamen ved du hvad? Fint. Han ville gerne betale på en anden måde, hvis man kan sige det. Så jeg trak det, der svarer til momsen fra, og siger, ved du hvad, du kan få 25% i rabat så. Jamen det var ikke nok. Så skriver jeg, ved du hvad, det er også helt okay. Så må du finde en anden. Men fordi jeg ved, han er højst sandsynligt desperat, når han allerede spørger efter rabat fra start af, så virker han altså også som en, der er desperat efter at lege det her. Der går så ikke 2 dage, 1 dag, så skriver han, hvad så? Skal vi finde ud af noget? Jamen, hvad så? Nå, men den her pris, som jeg sagde før, jamen nej, for helvede. Min pris er min pris, og så er den ikke længere end det. Så tog han så den pris, jeg faktisk havde nævnt til at starte med. Selvom han kommer fra start af og vil have det for, jeg tror, at det var 2500 kroner af, han vil have i pris. Er du helt væk? Nej, du kan få 25%, og så får du ikke mere. Det var egentlig kun på grund af, at man lige fik dem. Men det er også irrelevant. Det relevante er, lad være med at lade folk udnytte dig. Bare fordi du er ny, og du er desperat efter kunder. Du kan altså godt sige nej til folk. Og det viser altså også, at du er reel, og du er faktisk oprigtig i det, du laver. At du ikke bare vil gå ned i pris, fordi du er lidt desperat. Hold ved dine priser. God ved kunderne, men ikke lad dem udnytte dig. Det er altså dejligt, at man har fået sådan en her.
Og så er der problemer med den. Jeg satte den til i går og lavede, vi havde fået de nye lader der. Så satte jeg den til at lade med den store, vi har dernede. Det ved jeg ikke, om du kan se. Men der er en stor en her, der viser, hvor meget strøm der er. Sådan tre punkter, hvor at den nederste er helt flad fra batteri. Midterst mellem batteri, øverst ladet helt op. Jeg satte den til, og der stod den ladet, og det så egentlig fint nok ud. Efter et par timer, så viste den grøn, som om den var ladet helt op. Og du ved, den var på den der, hvor den var ladet helt op. Jeg tager den så fra, og så er der ikke kommet en skid strøm på den her gaffeltruk. Hvilket er lidt øv. Lad os lige se, om den faktisk overhovedet viser. Og nu skal jeg altså også selv. Og nu skal jeg også selv finde ud af, hvordan fanden sådan noget her det overhovedet fungerer, fordi jeg har ikke noget trukcertifikat. Og jeg har lige nogensinde kørt i sådan en her. Jeg har lige nogensinde fucking... Altså sidder i en. Så det skal altså nok blive spændende. En god ting at være som erhvervsdrivende, eller iværksætter, eller selvstændig, eller hvad man vil kalde det, det er altså problemløser. Du skal altså kunne løse et problem, og det problem, jeg skal løse i dag, det er, at jeg skal finde ud af, hvordan fuck sådan noget her, det fungerer. Altså indtil videre, når man lige kigger på den, så giver det sådan en rimelig god mening, at det skal sidde sådan der. Ja, flot, jeg har så ikke lige sat den til. Men det giver også rimelig god mening. Den her, den skal jo nok selvfølgelig ind i den her. Det ser vist meget fint ud, det der. Så lad os lukke den her igen. Hold da kæft. Så var den her kommet tilbage. Ja, prøv at se, nu er det strøm. Eller, strøm og strøm. Men det er det, der vi mener. Den der streg, den bliver altså ikke højere end det der, selvom den sad til lader i 5 timer i går. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke lige kører alt det her i stykker. Godt, lad os se, hvordan det her lort, det fungerer. Der er en nøgle, den skal vi selvfølgelig nok dreje på. Hvor fuck bipper den sådan, mand? Jeg trykker bare på alt muligt lige nu. Hello, står der bare. Drejer nøglen. Alarmpumpe. Altså, er du fucking handicappet eller hvad? Nu vipper den ikke. Fedt. Der er sådan en fin lille en her, der går fremad. Og tilbage, ja. Altså, det virker jo som om, det er noget, der giver noget. Oh, det var det sgu. Hvis vi trykker den frem, hvad så? Yes, så kører vi sgu fremad, du. Du ved, det er sådan en med ét hjul bagpå, så den kan bare... Og lad kæft, mand. Det kan man da. Godt mærke, man lige skal vente sig til det her. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lige lave sådan en cirkel der. Åh, det er altså fedt, den bare kan dreje rundt sådan her. Mwep! Det var fuldt flyvende. Så det var faktisk egentlig mega nemt det her. Så problemet det er egentlig, den lift hernede, der står lifting off. Jeg fatter ikke en skid af, hvad der sker på den maskine her. Og jeg ved bare, at den her, den går ned, men den går ikke op med mindre. Jeg gør sådan her. Så vil den gerne lige gå lidt op. Imens den bliver brugt, så kan du høre den der lyd, der den tænder dernede. Når den lyd er der, så vil den gerne løfte. Det er godt, når man drejer. Så den, det skal vi lige fikse på en eller anden måde. Fordi hvis jeg gør sådan her, gør jeg lige med albuen her. Hvis jeg drejer på den her på rattet, den helt lille, når den siger den lyd der. Se. Så kan den sagtens gå op. Ingen problem. Og det er sådan i takt med, hvordan jeg rykker. Det var da fucking mærkeligt. Det er sådan i takt med, hvordan jeg rykker rattet. Det er det mest mærkelige, jeg nogensinde har set. Men med at gå ned, ingen problem. Og med at tilt, der har den altså heller ikke noget problem. Hvilket vitterligt ikke giver nogen mening overhovedet. At den gerne vil gøre alt andet end at løfte. Åh, solid. Solid parallelparkering her. Jeg prøver lige at sætte den til at lade igen. Og venter nogle timer, så må vi så se, om den overhovedet har rykket sig igen. Nu skal jeg så lige finde ud af, hvordan fuck det her det virker. Der er en anden ting hernede. Kan man så ikke den her frem eller hvad? Ja, det kan man sgu. Jeg er god. Den her kan man. Bare løfte op. Så har vi sgu laderen her, og den skal vel i den her. Og så kan vi trykke tænd på laderen. Som du kan se, så har den de der tre forskellige lys der. Lige nu der lyser den som om, at den er sådan halv måske. Hvilket den ikke siger, den har. Den siger, at den er her. Faktisk mindre end det. Men nu lader vi altså bare lov at stå, og så går jeg ind og begynder lige at redigere nogle af de videoer her. Jeg har lige siddet og redigeret det meste af den video her. Og er der nogen, der kan forklare det her? Fordi jeg forstår det virkelig ikke. Som du kan se hernede på laderen, lyser grøn i den med fuld strøm. Så det burde jo sådan set sige, at hernede på skærmen, hvor den viste, hvor meget strøm der var på batteriet, så burde den jo være fuld. Det giver jo sådan en rimelig god mening, at laderen siger fuld, så burde den her jo også sige fuld. Og når jeg så sætter den til, som du kan se, så den sætter til, så viser den altså kun som om, at der er én streg strøm. Det giver nul fucking mening. Jeg aner ikke, hvad fanden det kunne være. Det kunne lige så godt være en eller anden fucking sensor måske til at vise, hvor meget batteri der er, at det ikke virker. Ellers så er den bare kaput. Fik man den også til en rigtig god pris, så skulle ikke undre mig, at der var et eller andet galt med den. Det er jo selvfølgelig, hvad man får for at ville prøve at spare en masse penge, så er kvaliteten sgu nok ikke altid så god. Men den skal vi sgu nok
gør fint, så hellere fix tingene selv, end at bruge endnu flere penge på det. Så hvis nogen aner, hvorfor fanden man gør det her, må du altså meget gerne lige skrive det ned i kommentaren. Men tak fordi du har set med. Vi stopper altså videoen her, og vi ses i den næste video.